God aften. God torsdag aften. Kan du lave en lille vægttabsvideo? Klokken er 6:30. Jeg har kørt nyheder 9 timer og sådan noget, på grund af, Rusland har invaderet Ukraine. Så det følger mig, det den her video, ikke sådan lige om. Jeg fik så spist min aftensmad nu. Og nu vil jeg ikke spise noget mad de næste 16-17 timer. Men det er jo så lang tid siden, jeg har spist det. En time siden, jeg har spist det eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvornår da jeg spiste før kl. 6. Men jeg vil så først spise noget i morgen ved en 10-11-tiden. Spiser den her bolle i morgen ved 10-11-tiden. De der æg, de har, den her ost har jo ligget der mega lang tid, så den skal altså til at spises nu. Men jeg synes, jeg bliver også en lille smule lavet med penge næste måned, fordi jeg skal købe Lego. Jeg skal købe kasse Lego-klodser, jeg vil betale nogle andre sandblad. Og min gamle mor skal også have nogle penge. Jeg skal købe nogle opbevaringsbokser og sådan noget, så jeg prøver lige at strække det. Så det her, det må bare blive til 2 gange ris med en halv pakke ost på. Og her er 2 gange mere varm mad, men jeg kan ikke nå, når jeg spiser så lidt, jeg kan ikke nå at spise det der brød. Men jeg har prøvet at fryse det ned. Altså, det tager mig 10 dage bare at spise det lidt brød her. For det her, så det er til i morgen. Det her, det er til fredag, og så det her, det er til lørdag, så det er til søndag. Så jeg må også prøve at spise noget, lige rest det der. Jeg kunne også rest det her i morgen, det her. Lige få spist det her. Så det der rugbrød holder så længere tid. Så altså, hvis jeg ikke kan få min vægt lidt ned på det der, så ved jeg altså ikke, hvad jeg skal gøre. Når jeg spiser sådan en bolle der, så går jeg, når jeg spiser sådan en portion aftensmad, så går jeg 16-17 timer. Ikke at spise, så spiser jeg en lille bolle, og så spiser jeg ikke noget i mange, mange timer. Så lørdag kan jeg lave det med æg, lørdag og mandag. Altså med der en dag imellem jo. Lørdag og mandag kunne spise det sidste æg. Eller kan vi også bare spise det ost nu. Kunne faktisk også spise noget ris med ost. Altså koge nogle ris. Og så en halv pakke ost over, så ind i ovnen. Lige lune det i ovnen lidt over en halv time. Så osten sådan småsmelter. Og så noget basilikum og sådan noget. Tænk på, kan vi også gøre det. Men det der ost kan kun holde sig få dage, når det er åbent. Så hvis jeg åbner det ost på lørdag, så bliver det 2 gange ost. Og så æg. Det kan vi lige finde ud af, hvad der holder sig længst tid. Jeg tror, det var osten, der holdt sig længst tid. Holdt sig til 15. marts. Ja, 5.3. Ja, æggene er 34, så det må blive sådan der. Det er æg og ost. Så det er spist. Så er der nogle løg, der er til tre gange løg. De er ikke sådan helt, nej, 2 gange. Der er til 2-3 gange. 2-3 gange med stegte løg. Du kan også bare gøre det omvendt. Tag to store løg her. En gang, så lige tag et lidt mindre. Som det der. Så kan stege det løg der. Så er der til 3 gange her. 3 gange løg med ris. Med lidt ketchup på. Så til en hel uge der. Så vi kan også lige sætte noget vand over. Men så skal vi vaske det af, men der gider næsten ikke. Men vi skal have noget vand over det, fordi jeg skal også have noget. Jeg må bare lige gøre det lige ved. Så jeg vejer mig ikke nu. Venter en 10 dages tid. Jeg lige prøver det her. Så jeg gør det her 14 dage. Og det kan så godt være, at jeg ikke taber mig så meget på det her. Men til gengæld tager jeg så ikke på vægt. Men jeg har ikke været nede under 120 kilo. Jeg har ikke været under 120 kilo i 7 år. Altså oktober 2015.
Så det kunne da være vildt godt, hvis jeg på 14 dage kunne tabe mig lidt over 2 kilo. Jeg faktisk på 119 kommer i landet. Så det kunne godt nok, men det er ikke lige det, der målet. Målet er bare at komme lidt væk. Hvis jeg bare kunne tabe mig 1,5 kilo, det er også meget. Da jeg kan godt mærke, at jeg har tabt mig, men jeg er så stadig 120 kilo. Jeg er så stadig nærmest 40 kilo, hvis du siger. 80 kilo af min normale vægt, så er jeg jo 40 kilo overvægtet. Så altså selvom jeg vejer 100 kilo, jamen, så er jeg så stadig rimelig meget overvægtet. Det vil have en kæmpe betydning for mit helbred i min sidste del af livet, hvis jeg går fra 133 kilo til 100 kilo. Altså taber mig 30 kilo, det er jo rigtig meget vægt. Det er noget, der betyder noget for min krop, min led og ryg og ben og muskler og sådan. Så jeg må også prøve at holde min vægt nede, men det er jo ikke noget, bare de næste uger, det er noget resten af mit liv, det her. Det er resten af mit liv sådan her, på en eller anden måde, jeg skal gøre det på, og ikke spise så meget, fordi jeg i mange år har jeg spist for meget. Altså alt for mange år har jeg spist for meget mad, så skal jeg jo mange år skal jeg jo så spise lidt mad. Så. Men jeg kan optage mig hurtigere, hvis jeg dyrkede noget motion og sådan noget. Men jeg har ikke penge til at købe nyt sportstøj, nu cykeltøj og sådan noget ting. Det er også vinter stadig, det er koldt og frost og sådan noget. Jeg har stadig heller ikke nogen penge på mig, min punge er tom. Så jeg ligger ikke og cykler langt væk rundt uden penge på mig der. Så men kan jeg gøre det her nu? Jeg kan gøre det her. Og jeg bare holder meget igen med min mad nogle uger og måneder. Det er jo ikke bare det næste, jeg siger, det er ikke næste 14 dage, det er næste resten af året måske det her. Det er ikke bare sådan, at hvis jeg kommer ned under 120 kilo om en måned eller to, så er det ikke bare sådan, at jeg skal æde igen, jo. Så det vil have en kæmpe effekt på mit helbred, jeg bare taber mig 15 kilo. Jeg kan godt mærke nu allerede, at jeg har tabt mig. Jeg vender mig nemmere i sengen og sådan noget, når jeg ligger og skal sove og skal vende og dreje mig. Jeg kan godt mærke, at der er røget nogle kilo. Så jeg er stadig meget, meget overvægtig der. Men det er tredje gang, jeg prøver at tabe mig, hvor jeg er blevet meget overvægtig. Så jeg har prøvet det her før her. Jeg har prøvet at tabe mig på 130 kilo ned til 190 tre gange. Så, men den her gang skal min vægt altså blive nede. Så jeg er villig til at gå på vennerbrød sidste ende. Jeg gider ikke at lave vennerbrød kun mange uger, så vi laver også noget varm mad hver anden tredje dag. Jeg har ikke tænkt mig, at jeg skulle have varm mad hver dag hver anden dag. Men det bliver ikke så værd det nu, fordi ellers så bliver det for gamle, de æg og sådan noget. Men ellers, når det spiser, så må det bare være hver tredje dag. Jeg lige laver noget portion ris med et stykke kød til. Så har jeg nærmest, jeg har til flere måneder, så kun spiser hver tredje, fjerde dag. To gange om ugen jo. Så har jeg jo til flere måneder jo. Yes, lørdag eller onsdag jeg spiser. Så man spiser så ikke noget efter 16-17 timer. Men det er jo lang tid siden jeg har spist jo. Jeg har jo lavet mad lang tid siden, ja. Så er det klokken 5 eller sådan noget, jeg kan ikke huske det. Men fra klokken 5 eftermiddag til 5 morgen, det er altså 12 timer. Og klokken 5 til 10, det er altså 5 timer mere, det er så 17 timer. Så hvis jeg først spiser noget halv 11 eller 11 eller sådan noget i morgen. Det er så torsdag i dag, det er i dag, hvor
Rusland har invaderet Ukraine, som jeg også følger. Så fredag i morgen, så gennem weekenden. Min førtidspension kommer mandag. Betaler mine regninger her. Så kan jeg veje mig en gang ja, i starten af marts, midten af marts eller sådan noget. 15. marts eller sådan noget. Så det var ikke til at sige. Altså var på 122,1 fredags, da jeg vejede mig. Det var går en uge. En uge siden er jeg på 122. Jeg tror ikke, jeg har taget sådan på, men lad det bare være en god overraskelse. Altså da jeg startede med at lave det video her, var jeg 132. Og så steg jeg 1,1 kilo ugen efter, så jeg var på 133. Så jeg har faktisk, jeg har tabt mig 10 kilo. Jeg kan også mærke det. Men jeg er så stadig, som sagt, jeg er jo stadig over 120, jo, så det er ikke sådan, jeg svæver rundt hen over gulvet. Jeg kan mærke, jeg er blevet sådan en sulfide der. Men nu vil jeg lave, jeg vil lave sådan en Rusland invaderer Ukraine video.